Kom igen, hårdiga, hårdiga. Ta en runde mere. Okay. Se om du kan fange Connor. Fanger du, Connor? Ja. Ja, det kunne være fedt, ikke? Nej, nej, den er dernede endnu. Du skal bare blive ved med at trække den ind. Ja, der er gerne lige hjælpe mig. Du kan tro, jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg får hjælpe mig. Ja, du kan tro. Så kom jeg ind. Kom. Ja, og træk. Skal jeg nok hjælpe. Træk. Var stille og rolig, ikke? Åh, oh, nu kommer den lige om lidt. Skal far tage den sidste vej? Ja. Ja? Lad os se. Tror du, vi har noget? Ja. Et par kapsler måske, eller hvad? Nogle kapsler. Nogle i hvert fald en masse mudder. En masse mudder. En masse mudder. Ingenting. Ingenting. Så er lige lad at prøve langs kanten her. Indtil videre er der kun det ind til kapsler. Så prøv at vende tilbage, når der er noget mere, måske. Fandt vi lige en bold her med fjeder på. Det spekulerer jeg lige lidt på, hvad delen den kunne være brugt til. Der er ingen gevind på. Og jeg er sådan set mere spændt på, om jeg finder noget her. Eller ej. Der er sgu lige sådan et par bolde heroppe. Det er bare lige ved at dyppe den ned. Skal lige simpelthen der mere jo. Kommer ned, der er selvfølgelig vandet. Prøv lige at se. Det var jo heldig. I fanden, der er noget igen. Hvad er det? Der er en halv hestesko. Det tror jeg. Pas på fingeren. Det tror jeg, det er en halv hestesko. Jeg skal da helt klart blive ved med at prøve lige her. Det.
dejlig natur her. Ikke fordi der er mig, der henter med magneten, men dejlig natur. Det må man da lade det. Men det... Nothing! Nej, lige et par kast indtil fruen kommer og henter mig. Og så er det det for i dag. Det er måske også godt nok for det. Jeg kan da se, at der kommer regn derude i horisonten. Og ind over byen. Det behøver jeg da sådan set ikke at blive ramt af. Men ja. Dejlig udsigt. Dejlig sø. Nej, en kapsel mere. Ui. Dem har vi slet ikke. Dem har vi slet ikke fundet nogen af. Shaker. Rune. Tuber. Pilsner. Og ja, et par skruer. Jeg er ikke sikker, man lige kan se dem her. Sådan der. Og en Royal Grapefruit. Det er sådan set. Udover det, så en hestesko, halv hestesko og et stort søm. Det er sådan set, hvad det er blevet til i dag. Så det er jo nok ved at være det. Men ja, enjoy.